Jeg tror, jeg vil sige, at jeg godt lide dig, Lilja. Altså, jeg tænker, det er meget godt at vide. Det er meget godt. Du har den information, sådan, så kan du ligesom... Når jeg skal på efterskole snart, og sådan... Vi har ikke så lang tid jo, så jeg tænker... Ja. Så ved du ligesom... Ja. Ja, men jeg kan også godt lide dig. Ja. Altså, du forstår godt, hvad jeg mener, ikke? Altså sådan... Jo, jeg forstår godt, hvad du mener. Jeg kan godt lide dig, Lilja. Jeg kan også godt lide dig, Jacob. Sygt. Men, men tak, Jacob. Ja. Tak for det. Det er dejligt. Præcis. Skal du sige ved? Ja.